Vi starter den her. Først har vi nogle Athen-raketter, som der indeholder 12 gram krudt i. Sådan en pakke her. Det er lidt her. Hvor mange rabatnummer vi har? Her er det lige 6. Ja, 6 og 3 mere. Her er lige 9 rabatbomber, som der indeholder 45 gram krudt i. Raketpakker med Chiquit-raketter, som der indeholder 42 gram krudt i, tror jeg. Så lad os gå over til den her kasse. Der er meget her. Vi starter ud med den her. Vi har et jordskælvbatteri. 24 skud, 18 mm, 189,6 gram krudt i. Dem har vi 2 af. Det ene er... Ja, 2 af dem. Så har vi sådan et her, et nordlys med 16 skud, 19 mm rør, 126,4 gram krudt i. Har vi også 2 af. En herover. Ja, så har vi her sådan et batteri her. Et orkanbatteri, 16 skuds batteri, 19 mm rør. Den vægten er på 189,6 gram krudt i. Dem har vi også 2 af dem? Jo, dem har vi også 2 af. Hvis vi lige... Her er der en mere. Ja, så har vi nogle batterier for Superposen, som jeg var nede i Silkeborg hente. En Pandora. Det skulle være et godt batteri. Indeholder 172 gram krudt i. Liang, tror jeg det hedder. Skud. Jeg ved ikke, hvor mange skud der er i sådan et, men der er 289,4 gram krudt i. Så her, det har jeg vist jer. Her er 2 batterier fra PGE. Et KK med 289,6 gram krudt i. Og et KI med 470,4 gram krudt i. Ja, så kom, jeg har lige noget her. Lige 2 pakker Thunderball og sådan en pakke Thunder King. Ja. Og så har vi lige nogle spanske knald. Dem er der 2 pakker af. Jeg har lige brugt nogle her. Jeg har lige brugt 2-3 stykker. Ja. Her har jeg noget fra Superposen også. Et Hexagon batteri, som der indeholder 227,25 gram krudt i. Ja, og så et skytsbatteri, som hedder Kulørbomben, som jeg fik gratis med for at købe for over 1000 kroner. Den indeholder 434 gram krudt i, tror jeg. Sådan her har jeg her en Fontæne Fountain A. 210 gram krudt i, sådan en bandit. Så er 3 her Kaboom 26 skuds. Det er vinkelskuds, 50 kroner per styk. Det er en meget god pris. 149,7 gram krudt i. Dem har jeg 3 af, som I kan se her. Endnu et skytsbatteri. Et niskud med 183 gram krudt i. Og et skytsbatteri med 36 skud. 184 gram nemvægt i. Og et fastbatteri sortiment med 2 25 skuds batterier, som der indeholder 153 gram krudt i, og et 45 skud, som indeholder 235 gram krudt i. Så kan man lidt større kasse her. Der er lidt hvert. Vi har sådan, dem har vi 2 af, det viser jeg senere. Men her er der et fra PG, som der indeholder 75 gram krudt i. Alle de raketter indeholder 75 gram krudt i. 4 Zink-raketter, det ser sådan her. 4 af dem her med 75 gram krudt i. Det er efter min mening Danmarks bedste raketter. Og så har jeg i den her kasse 2 Skyrockets, som der også indeholder 75 gram krudt i. Og dem har jeg også flere af. Det viser jeg om lidt. Så her et ørkenbatteri, 25 skuds, 30 mm rør, 475 gram krudt i. Her et Glitterwave batteri, som jeg fik med i Superposen. Et vinkelskudsbatteri med 484 gram krudt i. Og jeg ved ikke, I kan se det med nederne her.
Så er det et storpillebatteri, som der indeholder 927 gram krudt, så det er næsten max loaded. Så hvis vi lige går herover. Her er også en kasse. Kan godt se lys på. Nej, tror jeg ikke. Nå, så vel. 2 sekunder. Ja. Kan I se det bedre nu? Yes. Vi starter lige med den her kasse herovre. Den er herovre. Der er her 4 af de her Aalborg bomber, som koster 200 kroner. Der er 74 gram krudt i dem. Ja, 4 af dem. Og så her har jeg Stevens Klint. Og så hernede, kan se, er der nogle festbomber. Og så lige der er den Hexhjul. Ja, så den næste kasse. Der er lidt af hvert. Der er nogle raketter fra Superposen, som der indeholder 67 gram krudt i. Dem har jeg 2 af. Så er de her. Også fra festposen. Dem, der er nummer 50 gram krudt i. Dem har jeg 4 af. Så en raket, jeg fik gratis med for at købe for 400 kroner. Indeholder også 74 gram krudt i. Så er der lige endnu en Skyrocket her med 75 gram krudt i. Og så er der nedenunder her. Jeg skal få det frem. Her er der en 2-tommer skytsraket. Rigtig god raket, for der er 55 gram krudt i den. Og så er der lige lidt fra sidste år her. Noget Fireworks fra sidste år. Sådan en 2,5 tommer over. Sådan en 3 tommer der. Og så lige til lidt bomber. Der er baghavsbomberør. Der er 2 Fireworks bomberør, jeg fik med i Superposen. Der er et skytsbomberør, 2 Fireworks restsalbomberør, et professional bomberør, 2 PGE bomberør fra Daddypacken, og så 8 rabatbomberør. Det var meget min fætters fyrværkeri for i år. Der er for godt 3.200 kroner. Ja, tak for nu.